Hvad er meningen med livet, og hvordan opstod det her på jorden? Det er svære spørgsmål at besvare. Måske er vi lige så uvidende om det spørgsmål, som dengang, da vi blev født. Jeg har undersøgt udviklingslæren og forskellige religioner, men de bedste svar på menneskets oprindelse og mening med livet har jeg fundet i Bibelen. Hvis du har bedre svar end mine, hører jeg naturligvis gerne om det. Når vi søger svar på vores spørgsmål, tilskynder Bibelen os til at søge enkle og ligefremme svar på dem. I Ordsprogene, det 8. kapitel, vers 8 og 9, står der: Alle mine munds ord er retfærdighed. Der er intet listigt eller falsk ved dem. De er alle ligefremme for den forstandige, rigtige for dem, der har opnået kundskab. Om universets oprindelse giver Bibelen dette enkle svar. Et hvert hus bygges jo af en eller anden, men den, der har bygget alt, er Gud. Men hvad er årsagen til, at vi skal tro, at Gud er forfatter til Bibelen? Det er fordi, den er skrevet af 40 forskellige mennesker i en periode på mere end 1600 år. Trods det er den i harmoni med sig selv. Hovedtemaet i den er syndefaldet og Jesu Kristi offer, så menneskene kan få retten til evigt liv, og at Bibelens Guds navn skal renses og ophøjes. I 2. Peter, kapitel 1, vers 20 og 21 står der: Men først skal I gøre jer klart, at ingen selvbestaltet kan tyde nogen profeti i skriften. For ingen profeti har nogensinde lydt i kraft af et menneskes vilje, men drevet af Helligånden har mennesker sagt det, der kom fra Gud. I 2. Timotheus, det 3. kapitels vers 16, hævder den, at hele skriften er inspireret af Gud. Der er mange andre grunde til at tro på, at Bibelens forfatter er Gud. Den er en profetisk bog. Den har forudsagt verdensrigers opståen og fald. Det gamle testamente har mange profetiske opfyldelser på Jesu Kristi jordiske liv. Den er videnskabeligt korrekt, når den udtaler sig om menneske og dyreliv og universet. Dette var en lille smagsprøve på Bibelen, og hvorfor man kan tro, at Gud er forfatteren til den. Hvis du har spørgsmål, vil jeg efter bedste evne forsøge at besvare dem. Tak fordi, at du så og lyttede til mit lille indslag.